Lige om lidt, så starter showet, men indtil da, så har jeg fanget en af de aller største og ældste content creators. Johnny to the G, to the Re, to the... Hvad end det er, du siger? Johnson, baby. Johnson, baby. Prøv lige at høre, min ven. Jeg vil rigtig gerne vide, du kommer jo aldrig til sådan noget her. Du kommer aldrig nogensinde til sådan noget her, og hvordan føles det at få noget frisk luft? Det er lækkert, men der er faktisk lidt svært at trække vejret herinde. Ja. Der lugter meget sådan af sved og nervøsitet. Er det fordi jeg... Det er bedre udenfor. Ja, så der er der lidt der, men ja. Okay, Johnny Gade, hvad har så trukket dig med ud den her gang, i forhold til de andre gange? Jeg tror, jeg skylder lidt mine viewers det måske, fordi der startede sådan lidt en storyline med, om man kunne blive back-to-back årets gamer. Okay. Og så tænker jeg, nu bliver jeg nødt til at møde op. Også fordi, at I skylder mig jo lidt en pris for årets gamer sidste år. Den har jeg ikke fået. Har du? Jamen, det skulle lige til at spørge dig. Har du ikke givet dig? Søndergaard, den donkey. Hvorfor har jeg ikke givet dig den? Jeg beklager mit franske, havde jeg nær sagt, men jeg vil faktisk skide på, om jeg vinder i år. Jeg skal bare have den pris for sidste år. Okay, det er bare det, der er vigtigste. Og hvis du så vinder i år, så kan du få lov til at kaste den i hovedet på Søndergaard, og så, så er vi alle sammen tilfredse. Johnny, bare lige hurtigt, sådan, jeg ved, du er en freestyle-rapper og sådan noget. Kan du hurtigt lige bikse et eller andet Simba, pris, fis, is, kis, sammen et eller andet? Jeg ved godt, jeg putter dig on the spot, men du er trods alt freestyle-rapper. Alright. Jeg skal freestyle on the spot. Oh shit. Er der håb for showet? Nej, for verden er håb, så det er der nok ikke. Okay, Johnny Gade, stop med at lave ballade, før jeg tager til hovedstaden. Hey! Jamen, Johnny Gade, hvad er du allermest spændt på så i dag? Sådan helt ærligt, jeg ved godt, du holder den her facade med Johnny to the G, to the blue, men er der noget af det her, du synes, der er fedt? Jeg er spændt på, om Søndergaard han snart dropper det diss track der. Altså, det tror jeg, vi er mange, der venter på. Det er jeg spændt på. Ja. Og nu spørger jeg bare sådan, er du klar til at spise ham, hvis han bare prøver det mindste? Fordi jeg ved dig, du har alle mulige. Jeg tror, du sidder i dit værelse. Altså, jeg har nogle bøger med nogle nedfældede rim, der ligger klar i boksen derhjemme med kode på og sådan noget. Så det er sådan, jeg har lidt på fornemmelsen af, lige så snart Søndergaard han dropper det, så går der 1 minut, bang, sådan ud. Altså, der er nogen, de har sådan en USB-pin, hvor der ligger bitcoins på. Ja. Jeg har sådan en bare med bars til Sønder, som ligger og venter. Bars til Sønder. Ja. Så står vi her med Shaz og Mika. Der skal også lige filmes lidt. Der skal også ordnes. Vi vlogger i dag. Ah, det kan fedt. godt Jeg kan godt lige filme folk derude. Mega fedt. Folk, der så med. Det synes jeg også. Så kan I lige vinke ud i stuen, ikke? Ja, vink. Ikke se det rigtigt. Man kan jo kun se Jeg et skal kamera. også lige være med, ikke? Ja, skal Det er godt. Tak. snige Tak mig for at med. vinke alle sammen. Hvor er det underligt, at I står her som publikum. Hvordan har I det med det? Det er jo det fedeste. Og lidt nervepirrende. Ja, Altså okay. de sidste 2 år har vi jo stået for virkelig meget og skrevet show og været værter og det hele. Og vi aner ikke noget lige nu. Altså vi aner ikke, hvad der skal ske. Det er virkelig anderledes, fordi vi har jo været inde over hele processen de sidste 2 år. Og nu kommer vi som sagt bare som gæster. Ja. Og vi har glædet os virkelig meget til det. Men ja, det er også lidt sådan... Det er lidt nervepirrende, fordi vi skal jo bare, vi har ikke kontrol over noget. Nej. Så vi skal bare sidde og læne os tilbage og så nyde det. Okay. Men vi håber, at... altså Alex og Nelly, de skal i hvert fald nok gøre det sindssygt. Det Ja, ved vi. og det er jo stadig nogle af de samme medejere og sådan noget, så vi ved, at det hele kommer til at gå så godt. Og du er stadig vært, ikke? Så, Jeg er tilbage. så skal det nok blive godt det hele jo. Ej, men I er søde. Altså, meget sjovt at høre, at det er nervepirrende, fordi man faktisk ikke skal noget. Det er ret sjovt. Ja, man har ikke kontrollen. Nej. Synes du, det er nervepirrende? Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, jeg har den holdning, at jeg bare skal nyde det super meget i aften. Og jeg tror, altså, det var meget mere nervepirrende, da vi var værter. Ja. Det er selvfølgelig, vi havde døjet måske med lidt stress de andre år. Okay. Og det er lidt dejligt at bare kunne slappe af nu. Træk vejret og bare hygge sig med det. Ja, Så jeg er ikke fortrudt? Altså, der er jo noget i en, som altid, tror jeg, vil være sådan, Simmerprisen, det er bare også et hjertebarn på en eller anden Ja, måde også for fordi os. man var med til at starte det op. Præcis. Så sådan, det er lidt specielt at starte noget op og så bare give det videre. Men vi tror, det er i de bedste hænder. Det er det. I de seneste par år, der er der jo sket noget ret stort for jer. Og det er jo noget, som har ændret jeres liv, kan man sige. Og det var jo selvfølgelig, da I overnattede i jeres have i 24 timer. Ja, det var Hvordan voldsomt. Det var meget voldsomt. Ja. Også fordi jeg er typen, der ikke er de steder ude menneske. Nej, Så det var en meget stor oplevelse, og helt klart det årets højdepunkt, vil jeg sige, på mange måder. det var årets højdepunkt. Jeg ved ikke, hvad du tænker. Nej, jeg synes også... ja. Du var indenfor jo. Altså. Ja, altså jeg passer jo barn. Ja. Så. Okay, ja. Ja, men det er fordi, det leder mig videre til det næste, fordi der var sket noget andet. Ja. Og det er jo en kæmpe oplevelse, og det var da I prøvede alle drive-ins på Fyn. Ja. Vi blev mætte til sidst. Ja, Jeg bliver aldrig rigtig med, tror jeg. Lige den dag, der skulle jeg ikke have med at spise, da vi kom hjem. Det var også en vild oplevelse, og en meget lang dag. Ja. Helt klart nok, i hvert fald også på top 3 over, hvad der er sket i år. ja. Og hvor mange var det, I nåede igennem? Hvis I kan huske det. Jeg kan ikke huske det. Dem alle. 12, dem alle. Så mange. 12. Vi er Mange meget drive-in. mere end 12. Det er rigtig mange. Ja. Ej. Nå.
Der er også sket noget andet stort i år, som det har jo været livsændrende. Virkelig noget, der markerer. Da jeg scorede det afgørende mål for min fodboldklub, det var også voldsomt. Jeg tror, det er der, du vil hen, men jeg ved det selvfølgelig ikke. Nej, det var det faktisk, og ja, forresten tillykke med jeres datter. Nå ja. Men når man kigger i chatten... Yes. Altså, jeg er jo ikke så meget inde i det her. Nej, okay. Jeg er med på TikTok og sådan nogle ting, men det her med livestreaming og ja. For mig er det lidt kinesisk. Ja. Jamen, jeg glæder mig. Der er noget at Aura Farme. Præcis. Prime eksempel på for eksempel ham, jeg lige snakkede om, Vellenbo. Ja. Aura Farm, det vil for eksempel være Farm, du ved, tage solbrillerne på. Ja. Så du ved. Så er du Præcis. Så Aura Farm. Eller? Ja, sådan lidt. Du ved, det er bare sådan, man er kold. Dansk. Kold, giver det mening? Ja, okay. Kold. Okay. Ja, præcis. Sådan lidt arrogant. Ja. Men okay. Ja, men alligevel ikke. Okay, jeg lærer noget nyt. Ja. Okay, ja. Okay. Hold da op, der bliver sagt et eller andet op. Halløjsa. Så står der et i chatten. Har jeg også stusset over? Ja. Et i chatten. Skal jeg snakke sådan her? Hvad hedder det? Et i chatten, det er for eksempel at sige, at du har et spørgsmål, og du gerne vil have bekræftelse på det. Ja. Så for eksempel kunne det være, okay, et i chatten, hvis du synes, Simba-prisen er nice. Okay. Og så spammer de et tal, og for lige sådan... Præcis, så er det bare lige sådan, okay, fedt, vi synes faktisk, det er nice. Jeg troede mere, om det var sådan, ligesom du skrev first på et billede og en video. Og... Nej, det er det ikke. Det er det ikke, nej. Ja, se, jeg troede helt forkert. Okay. Ja, den der kendte jeg jo faktisk godt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skrev den ned. Men W wins, det er godt. Hvis vi vinder en pris i dag, så er det win til chatten. Så er det win til chatten? Præcis, lige præcis. Okay, vi har lige tid til en sidste, fordi det er den, jeg har været mest spændt på. Ja. God mand. God mand. Det der er det fede ved god mand, ikke? Det er, at det egentlig bare betyder, at det er okay. En god mand. Ej, hvor dejligt. Det er rimelig simpelt. En god mand er bare en god mand. Okay. Så ja. Det er noget, jeg kan forholde mig til. Det var perfekt at slutte af på, kan jeg mærke. Er vi klar, Anne? Yes. Hvad står der? Fald på guldløberen. Men hvordan gør vi det? Ja, tak. Fri! Og det er fordi, jeg får faktisk at vide i øresneglen, at der går ikke længe, og så er vi klar til at skal sende live for showet. Okay, så det når vi ikke. Men at falde på guldløberen. Jeg tror simpelthen, I bliver nødt til at falde på trappen, så. Guldløberen er jo bagved. Vi gør det sammen, Viggo. I har 20 sekunder. Vi gør det. Hvis I lægger mikrofonerne, så de ikke går i stykker. Okay. Ja, tak. Det sætter vild pris på. Ej, hvor er I seje, seriøst. Løb! Ej, det er sjovt det her, og alle kigger. Det er den færd. Så skal vi færd. Ja. Nej, nej, ej. Challenge. Giv mig de største løvebrøl. Okay, det kan jeg godt. 3, 2, 1. Ej, så må man gerne hæppe. Fantastisk.